Og derfor har vi i bestyrelsen sagt, at den del af projektet, der involverer Rumænien, den har vi desværre lagt til side. Her slutter drømmen om et dansk-rumænsk kultursamarbejde. Jeg føler det da helt klart som et nederlag, fordi at, at jeg har været dybt involveret i det. Det var troligt. Sådan er det også i Polen, siger det. Strammer skruen, vil jeg sige. Planen var, at Borgbjerg Amatørteater tog til Rumænien for at spille Jeppe på bjerget. Her kommer vores penge! Og at et rumænsk symfoniorkester skulle spille til forestillingerne i Rumænien og Danmark. Skælde ud og lave mad. Altså, det kunne have blevet fantastisk. Det var også derfor, vi brugte 2 år på det, for at få det til at virke. 2 kom i vejen for John Eggerts drøm, en rumænsk kulturrådgiver, der pludselig fik prisen til at stige med 50.000. It's a drama. Og en dirigent, der også ville have flere penge, alt sammen blandet med vodka og champagne, for at få det hele til at glide lidt lettere ned. Dette er en dansk forhandling. Vodka og champagne er skiftet ud med kaffe. Vi vil gerne have gennemspilninger deroppe. Denne gang har instruktør John Eggert sendt kassereren i byen for at finde et andet orkester, der kan spille til de danske forestillinger. Og så hvis man forestiller sig et symfoniorkester på forhånd, så er det klart, så vil man blive skuffet over et 5-mandsorkester. Men hvis man ikke har kendskab til det, så drejer det sig om, at det, der er, fungerer optimalt. Så et 5-mandsorkester til en teaterforestilling, det er jo ikke usædvanligt. Så 40 rumænske symfonikere blev skiftet ud til fordel for 5 danske musikere. Et rumænsk kultursammenstød bliver til et jysk-københavnsk kultursamarbejde.